hedder Werner. Werner, vi er klar, og vi varmer op, inden vi skal spille mod Sora næste gang her. Som vi forventer at slå. Der bliver vi meget, meget aggressive. Det er Werner, der skal spille mod Sora næste gang her. Så har vi Michael Werner. Er der et lille shout-out til tøserne derhjemme? Woo! Ser du, Toho? Hvordan varmer du op imod sådan en vigtig kamp som Sora? Jo, jeg sørger for at få sovet i 14 timer. Ja. Ja. Og køre rundt i 4 timer i København og æde på McD til sidst. Yes. Det er sådan, du gør. Hvordan synes du kampen mod Nora gik? Vi gik jo videre til gruppe A. Men vi startede jo godt. Vi lagde godt ud. Stærkt ud. Ja. Det var en hård kamp, det var det. Især på de andre. Ja. Vi gerne overrasket meget. Vi er ikke overrasket over, at vi vil tabe og sådan noget. Ja. Det er jeg stolt af. Det fejrede vi også med øl og bøger. Jeps. Og nu er vi videre og skal spille mod Sora næste gang. Det bliver stort. Det er jo det hold, som vi burde have nemmere ved, faktisk. Nej, det bliver stort. Ja. Det bliver godt. Jeg er sikker på, at vi har nogle gode taktikker klar til. Og sådan varmer han op. Han kaster i med Ems efter os andre. Det er ham bøllen derovre. Nå, men godnat, eller ses i morgen.